indicates a love in a perfect size. En ganske særlig gudstjeneste finder sted her i Københavns Domkirke den 13. juni, under overskriften Ramt i hjertet. Og med udgangspunkt i håbet, når en svær sygdom rammer, kan man opleve kunstnere give hver deres bidrag omkring temaet. Sangerinde Gry Bay synger sine egne kompositioner. Og frugttræerne findes, og frugterne i frugthaven, hvor aprikostræerne findes. Skuespilleren Lene Poulsen læser digte af Søren Ulrik Thomsen, og Haropsal spiller. Det gør også domsorganist Flemming Dreisig, og domsprovst Anders Gadegaard siger nogle ord om denne livskrise. Angsten og glæden trods alt. Alt dette foregår i Vor Frue Kirke den 13. juni kl. 14.